Goddag, mit navn er Tom. Jeg kommer fra lauritskøkken.dk. I dag vil jeg gerne præsentere dette gaskomfur fra italienske smæk. Det hedder CN61MF-5. Og som I kan se, så er det meget moderne, klassisk sort design, den har. Komfuret har den energiklasse A. Den har fire brændere, alle sammen med sikkerhedsventiler. Brænderne styrer du her, og de har elektronisk tænding, så du klikker bare ind, og så kommer der en gnist. Ovnen styrer du heroverfra. Der er fem funktioner. Det er de fem gængse funktioner, som du har brug for i et køkken. Du skruer op og ned på temperaturen her, og der er et ur her, hvor du kan indstille tiden. Inde i selve ovnen, der har vi et ovnrum på hele 65 liter. 65 liter, det er ret stort. Der medfølger to grillrester og en enkelt brædepande. Inde i ovnen, der har den en emalje, der hedder Everclean. Everclean gør, at smuds, fedt og snavs ikke hænger så godt fast, og du skal bare tørre en klud henover. Det er i alt super godt komfur fra italienske smæk i et rigtig lækkert design. Komfuret, det er klargjort til naturgas, men der medfølger dyser til flaske og bygas også. Har du spørgsmål til produktet, eller for den sags skyld andre produkter, jamen så er du velkommen til at kontakte mig eller mine kollegaer på lauritskøkken.dk.